Findus, hvad skulle du med pinden? Hvad skulle du med pinden? Hvad? Hvad skulle du med pinden? Skulle den bare ligge deroppe? Skulle den bare ligge deroppe? Hvad? Er du dygtig? Du er så dygtig. Berthe også. Berthe er så fin. Ja, Berthe er så fin. Det er hun. Berthe er så fin. Så skal den også lige have en omgang, den der. Ja, kan du få en pind ud af den, eller skal den bare ødelægges? Findus? Kom her. Godt. Dygtig er du. Ja, du er dygtig. Skal vi gå ind? Skal vi gå ind nu? Det vil være for meget. Skrab er du. Du skrab er